Hej og velkommen til Outside TV. I dag skal vi se på Climates Hammock V dækunderlag. Climate V her er et ret specielt dækunderlag, som jeg har faldt over nede på Outdoor-messen i Tyskland. Det er det første dækunderlag, der er specielt designet til hængekøjer. Det går jo sådan lidt imod vores principper, fordi vi har jo hele tiden sagt, rådet folk at lade være med at ligge i dækunderlag i hængekøjen, fordi det ligger som regel og kuger rundt, altså man får en lortenat for at sige det lidt. Men da Climate nu kommer ud med det her, hvorfor ikke prøve det og se, om de måske har opfundet noget, der virker. Der er 2 ventiler her, som I kan se. Der er en til at puste luft ind i, det er den her over, og så er der en til at tage luften ud af, det er den her. Når de nu er så store, ventilerne, så kunne man jo godt tro, at det var ret svært at få luft i, så hver gang man har blæst i, så skal man holde for. Men det er den her lille ekstra ventil, kan man godt sige, der sidder herinde. Det sørger den altså for, at det ikke sker, sådan en kontraventil. Det skulle tage mellem 14 og 20 pust og puste helt det her ligger under lag. Det er faktisk kæmpe stort, som I kan se her, så lad os se, om det også holder. Sådan der. Climates liggeunderlag her skal som regel have lidt mere. De er ikke særlig tykke, som I måske kan fornemme her, så de skal lige have noget til at kunne holde deroppe. Jeg prøver lige at lægge det ned. Det går jeg ud fra i hvert fald af hovedenden, hvor der står Hammock V og Climate og så videre. Og så er der på forsiden her, der er der en sådan, hvad kan man sige, antiskrid pad på her, hvor der bagpå er 2. Som sådan ligesom holder fast på hængekøjen. Det er sådan, det kan i hvert fald være lidt bøvlet at få den ned i hængekøjen, men lad os se, hvordan det går. Så nu har jeg prøvet Hammock V her et par gange i nogle forskellige hængekøjer, blandt andet den her fra Hammock Sejlen her. Jeg har også prøvet den i en Hennessy Hammocks, og det overraskende ved den er faktisk, at den bliver liggende hele natten der, hvor du lægger den, så det er altså om lige at få den justeret, så den ikke er rigtigt i hængekøjen. Det er jo ret imponerende i sig selv. Altså de fleste liggeunderlag, som jeg siger, de ligger altså kurer rundt, men de har heller ikke de her antiskrid pads på. De her sjove vinger her, de er faktisk, det er en grund. For det første så stabiliserer de liggeunderlaget i hængekøjen her, men for det andet så er de også med til at give dig varme der, hvor du ellers ikke får det af et almindeligt liggeunderlag. Det er jo sådan, at når jeg lægger mig op i den lige om lidt, så vil hængekøjen blive trukket en lille smule ind. Når jeg så ligger i løbet af natten og kuger rundt i den, så får jeg det kolde stykke herude. Det får jeg jo hen på mig og soveposen, og der er ikke noget isolering, og det gør, at jeg bliver rigtig kold. Det sørger de her ekstra vinger altså for, at jeg ikke gør, så det er altså også udmærket. Jeg prøver lige at hoppe op. Sådan der. Liggeunderlaget her er altså lidt specielt i forhold til R-værdi. Altså, de burde jo i princippet kunne gå ned til de der 5-6 grader. Det passer nok også meget godt. Jeg vil måske hellere sige mellem 5 og 8 grader. Jeg har sovet på det ned til 0 grader. Der kan det i hvert fald ikke isolere. Det er klart, det kommer også lidt an på den sovepose, du ligger i. Jeg lå i en dunsovepose til -3. Så den burde altså have hjulpet lidt med til at have holdt mig varm. Og det gør den jo. Den har jo de her riller i liggeunderlaget, og der ligger dine soveposer nede i, sådan så at den hjælper lidt med at isolere. På almindelige liggeunderlag, der er flade, der vil dunen jo blive trykket helt flade, og derfor ikke isolere noget som helst. Det er kun liggeunderlaget, der gør det. Jeg vil lige prøve at lave rulletesten i den. Så ligger jeg der, og så prøver jeg lige at rulle rundt et par gange, så kan vi se, om liggeunderlaget bliver, eller om det kunne. Det var lidt sværere end regnet med, men det er jo fordi, der er den der antiskrid pad lige på ryggen af mig, så min jakke gad altså ikke at bevæge sig med mig rundt. Nu har jeg lige taget en tur hele vejen rundt, og det ligger nøjagtigt, hvor jeg har ligget det her. Den bliver altså virkelig liggende i hængekøjen, og det er en fantastisk fornemmelse, kan man sige. Når jeg har sovet i det, jeg har oplevet, at det har rykket sig en gang, og det var faktisk min egen skyld, fordi jeg skulle ud og pisse om natten, og da jeg kom tilbage, der kom jeg til at skubbe til det, og det tænkte jeg, det gør sgu ikke så meget. Men da jeg lagde mig, der kunne jeg godt mærke, at det ikke lå så korrekt, men det er jo ikke liggeunderlagets skyld, det er jo min egen, kan man sige.
Og hvorfor så egentlig et liggeunderlag i en hængekøje? Hvorfor ikke bare købe et almindeligt underblanket til? Altså, det kan man jo også godt gøre, hvis det er det, man har brug for. Jeg prøvede at teste lidt. Vi var på en tur, hvor det ikke var muligt for mig at have hængekøje sat op på første dag. Så der sov jeg med det her i et shelter. Også lidt for at teste, hvor meget det her tynde liggeunderlag egentlig virker, kan man sige. Jeg havde lidt sådan på fornemmelsen, at jeg ville komme helt ned og ramme bunden af shelteret, ikke? Og så ligger man sgu ikke særlig godt. Men det gjorde jeg faktisk slet ikke. Jeg lå faktisk skide fantastisk, og det er fordi, at når jeg ligger, så kunne jeg faktisk ligge, jeg kan lige prøve at vise det, så kunne jeg jo faktisk ligge sådan her med benene, uden problemer. Jeg kunne ligge og kurve rundt, jeg kunne ligge ude med armene og så videre, og lige meget hvad jeg gjorde, jamen så lå jeg faktisk stadig på liggeunderlaget. Så uden for hængekøjen i et shelter eller i et telt, der er det her altså også rigtig, rigtig fedt at have med. Hvorfor så stå her og tale om et uisoleret liggeunderlag om vinteren? Jo, Climate her har fortalt mig, at de snart kommer med den isolerede udgave af det, og ja, det vil jeg altså anbefale. Det her vil jeg sige, det er sådan sen forår, sommer og tidligt efterår, du kan bruge det. Og ligegyldigt hvad, så kan du altså komme ud for, at temperaturen daler kraftigt, selv om sommeren herhjemme, så køb det isoleret, altså hvis du er ude i de her 3 sæsoner eller 4. Når man så er færdig med at bruge liggeunderlaget, så går det fantastisk hurtigt, og det bliver altså også fordelen ved det her, der er isoleret, fordi man gider ikke rigtig at stå og få kolde fingre herude om vinteren. Åben, op, og så siger det puff, og så er den, ja, det går rigtig, rigtig hurtigt, og det er jo bare at folde sammen, og så er luften altså ude af. Climate Hammock V her, altså hvis du vil læse hele testen af det her liggeunderlag, så klik lige hernede, så kommer du ind på vores artikel om det, det er ganske gratis. Et liggeunderlag, der altså holder til hængekøje. Vi troede ikke rigtigt, at det ville komme. Nu er det kommet, og det er her, og det fungerer. Det hedder Hammock V og fra Climate. Tusind tak for det.